Velkommen til jer alle sammen til denne orientering i hverdag vedrørende beslutningen om at komme med status vedrørende corona. I dag drejer det sig om de trafikafviklingen og de, der kan komme ind fra andre lande. For eksempel inden for rigsfællesskabet er der jo rejser gennem Island. Og derudover skal vi også komme lidt ind på eleverne fra efterskolerne. Og jeg er her i dag sammen med landslægen Henrik, hvis så frem der bliver behov for at stille spørgsmål eller svar. Og Carsten fra Uddannelsesdepartementet, fungerende Carsten Jensen, og Henrik fra Midterferrafit, direktøren, hvis der er behov for besvarelser. Selvfølgelig også fra politiet. Det der vedrører de trafikale afvikling som de første. Alle rejsende i går blev der lukket grænser fra kl. 12 fra udlandet. Og inden for vores rigsfællesskab, så er der også fra Island til Kulusuk, Ittoqqortoormiut, Nuuk og Ilulissat, og det gælder de samme regler. Det vil sige, at inden for rigsfællesskabet, så er andre borgere fra udlandet, de kan heller ikke komme ind i vores land længere, i og med at vi er inde under rigsfællesskabet. Og vi følger stadigvæk epidemikommissionens anbefalinger indtil nu. Der er ikke blevet givet anbefaling fra Naalakkersuisut om, at beflyvningerne fra Grønland til Danmark kører som de plejer. Og Midterferrafits lokale begrænses i venteværelserne. At det anbefales, at det maksimalt må være halvdelen af det antal personer i lokalerne, som lokalerne er godkendt til. Ifølge det, jeg er blevet informeret om, 1 kvadratmeter kan der befinde sig 2 personer. Før i tiden, nu er det kun tilladt med 1 for 1 kvadratmeter. Og Midterferrafit indstiller til, at for eksempel alle plakater vedrørende smittefaren, som er anbefalet fra smittekommissionen, er blevet sat op i samtlige lokaler i Midterferrafit. Og alle håndklæderne er blevet taget ned og blevet erstattet med engangsservietter fra i går af. Og der var 2 fly i går, der ankom til Kulusuk fra Island. Den første, der kom fra Island. Jeg skal lige før sige, at vi har tæt samarbejde med Air Island. Og i går, efter kl. 12 i dansk tid, så var den første fly, der ankom til fra Island, havde ingen passagerer med. Og fra Kulusuk til Island 30 turister med tilbage, og den anden fly ankom med 2 passagerer, og de 2 passagerer var fra Grønland.
og rejse tilbage med 27 turister. Så det vil sige, at de, der skulle have været med til rejse videre til Kulusuk, blev stoppet i samarbejde med Air Iceland. Så derfor den gode samarbejde fortsætter. Og det, der vedrører et Qaqortoq og Kulusuk, er der politimyndigheden bliver gennemført de to fra Midtafrafit, og det der vedrører, hvis der skal ankomme nogen til Ilulissat eller Anouk med turister fra Island, så vil det den ansvarshavende i politimyndighed sørge for, at det der skal sørges for, og når det, med hensyn til det, så er der også et særligt etableret restriktion af specielle, som er retningslinjer for ansatte i Midtafrafit, og den er meget tydeligt beskrevet og meldt ud, og heldigvis kører det hele i roligt og betryggende forhold, og det vil vi selvfølgelig ønske, at det skal forblive på den måde også i fremtiden, således at vi alle sammen kan være ansvarlige og følge retningslinjerne, og det må vi håbe, at det vil fortsætte, og vi kan jo ikke sige, hvor lang tid det vil tage af, hvis så fremt også, at smitten bliver bekræftet her i landet, så skal vi jo følge alle anbefalingerne, og samt de der retningslinjer, der er blevet anbefalet fra sundhedsområdet. Vi bliver ved med at følge de retningslinjer, at vi ikke skal give hånd og spytte i det frie, og at man skal hoste ned i albuen og lade være med at være blandt en forsamling og vaske hænder mere end vi plejer. Og der det der vedrører i hvert fald trafikafviklingen, så kommer jeg videre til på uddannelsesområdet. Det er forståeligt fra Naalakkersuisut, at der er bekymringer blandt borgerne. Det er forståeligt. Der er jo mange elever, der befinder sig i forskellige skoler og uddannelsessteder, men vi skal præcisere fra Naalakkersuisut, at vi følger de retningslinjer og anbefalinger, vi har fået fra Sundhedskommissionen, og det vil vi fortsat følge indtil nu. Ud fra det, jeg har hørt for lidt siden, er der ikke sket nogen ændringer. Og i går, der blev meldt ud i går, at den er ikke blevet bekræftet sygdom i landet endnu. Og derfor kan vi blive ved med at gennemføre alle de anbefalinger, som kommissionen har kommet med. Og i fredags blev der meldt ud, at vi havde nogle oplysninger vedrørende tal fra i Danmark. Der er 233. Men i løbet af fredagen fik vi fat i samtlige forældre. Og de elever, der er i efterskolen, så har vi samarbejdet med efterskoleforeningen i Sisimiuts servicering af efterskoleområdet inden under uddannelsesdepartementet. Det har vi haft en tæt samarbejde med, således at vi fik kontakt
med forældrene, og mange tilbagemeldinger fra de forældre er sådan, at de føler, at de har fået en god service, og det vil vi fortsat gerne blive ved med. Så jeg håber, at Carsten, du tager det med hjem og siger det videre til dine medarbejdere, således at de også kan høre det ros, vi har fået af forældrene. Og vi skal selvfølgelig blive ved med at holde os til anbefalingerne, og selvfølgelig er det også skolerne, de har et ansvar, og som de tager meget alvorligt, hvordan det er. Det vil jeg også gerne have med som en oplysning her i dag, således at forældre, der allerede er blevet kontaktet, og forskellige uddannelsesinstitutioner vedrørende AFS i andre lande. Der er kun 2 på nuværende, som ikke er blevet kontaktet endnu, som der blev oplyst. I hvert fald af dem, de grønlandske elever, der er i udlandet, de fleste af dem på nær de 2 er blevet kontaktet, og derfor i de næstkommende dage, så skal vi følge de anbefalinger, og jeg skal lige påminde jer om, at det eventuelt også skal ske ændringer i disse anbefalinger, og vi skal selvfølgelig se på det, at vi så vidt muligt skal undgå indendørs samlinger på over 100 personer. Det er en anbefaling fra Midtafrika om, at ved ankomst og afrejse hensyn og når det skal rejse eller ankomme, så er det altid familie, der kommer og siger farvel eller velkommen, og så man har nogle klare anbefalinger fra Midtafrika om at ikke gå ind i lokalerne. Så med disse ord vil jeg give jer mulighed for at komme med spørgsmål, og hvis frem jeg ikke selv kan besvare spørgsmålene, så står Midtafrika og embedslægen og andre klar til at kunne komme med svar. Den første fra Simultær. Det er egentlig mest til embedslægen. Nu er de her folkeskoleelever kommer i karantæne, dem der har været på studietur, men hvad med gælder det også deres familier? Alle dem, der bor under samme tag? Eller hvor bredt rækker den karantæne? Sivisuti som er slags med den ramne sager med daiba. Henrik, der synger ikke så til realisere. Ordning for de elever, som har været med på de der studierejser, hvor vi har været inde og kigge på, hvad det er, hvor det er, de har været henne og hvor længe. Og der har vi så valgt, at for at undgå spredning i skolen, en risiko for spredning i skolen, at de skal blive hjemme hos dem selv. Men det gælder ikke deres familier, og det gælder ikke de lærere og de forældre, der har været med på rejsen. Vi forudsætter, at de er i stand til at handle hensigtsmæssigt og sikre nødvendig hygiejne omkring den og holde afstand til deres folk. Det her er hele tiden en balancegang om, at vi heller ikke skal lukke samfundet ned, og på den anden side skal prøve at iværksætte nogle rationelle forebyggelsestiltag. Og vi er i samme sammenhæng, kan jeg også sige, vi er ikke derhenne, hvor vi skal til at lukke skolerne. Vi har ikke coronavirus i Grønland, så vidt vi ved på nuværende tidspunkt, og derfor er der ikke noget grundlag for det. Det er også en meget kompleks diskussion om, hvornår man skal lukke, fordi vi ved også, at hvis børnene så pludselig er hjemme og besøger deres bedsteforældre, så har vi pludselig en risiko for, at smitte spredes til nogen, som vil få langt alvorligere sygdom end børnene. Men hvis man sender forældrene ud i verden,
Der er intet, vi kan udelukke i den her sammenhæng, så det er en konkret afvejning, der er sket i den her sag her, og vi vil aldrig nogensinde kunne være helt sikre. Der sker så meget lige i øjeblikket med folk, der rejser frem og tilbage, og vi har helt klart nogle forhold, som vil udgøre en eller anden form for risiko, hvor vi bliver nødt til at lave det bedste skøn i den konkrete sag. Som med Jemmingen. Nå, okay. Det var med hensyn til trafik og ophold i terminaler og i lufthavnen. I fredags udsendte de jo en pressemeddelelse, og det lykkedes ikke os at få besvaret konkrete spørgsmål, så nu forsøger vi igen. Lufthavnsterminalen her i byen kan have 100 personer, og så anbefaler man, at man halverer antallet, så er vi nede på 50. Og flyafgangen er så tæt på hinanden, så man kommer over 50. Hvad med de overskydende passagerer? Sætter man dem ud i sneen? Eller har man gjort sig nogle overvejelser om at have nogle ekstra forhold eller ekstra lokaler, man kan sende disse passagerer hen i? Og vi oplever jo tit, at der kan være forsinkelser, så antallet er meget højere. Og i samme forbindelse, i Ganges Lusværk, hvis der kommer storm, vi kender det, der er flere hundrede mennesker, der ophobes. Hvad gør man her? Med hensyn til Midterfaqarfit, så kan chefen fra Midterfaqarfit, Henrik, hvis du kan lige komme herop og komme med besvarelse. Lufthavnsbygningen her i Nuuk er på cirka, eller ventesalen og opholdsområderne, det er på cirka 300 kvadratmeter. Og ifølge brandmyndighederne, så anbefalede man tidligere, at der måtte være 2 personer per kvadratmeter. Og fremover skal vi så halvere det. Så der må kun være 150 personer i lufthavnsbygningen fremover. Og det svarer, hvad der svarer til cirka 2 afgående og 2 ankommende maskiner samtidig. Det gælder både for Nuuk og Ilulissat. Og det svarer jo så selvfølgelig også til om morgenen, at der kan være 4 afgående maskiner samtidig, i og med, at der ikke er nogen ankommende maskiner. Men det er jo derfor, vi har lavet den her henstilling til alle om, at man ikke tager pårørende og andre med ud i lufthavnen til at vinke farvel og så videre, og heller ikke til at modtage. Det er jo netop for at begrænse det her mest muligt. Der er selvfølgelig ikke nogen passagerer, som skal stå udenfor og vente, hverken i Nuuk eller Ganges Lusværk eller andre steder. Men vi skal jo prøve at begrænse det her mest muligt i forhold til de anbefalinger, som der er kommet fra Epidemikommissionen på området, og derfor har vi lavet de her retningslinjer for, hvem der fremover må komme ind i terminalerne. Hvad med Ganges Lusværk, hvor der kan være særlige situationer, og hvor der er folk, der skal overnatte, og der ikke er værelsesstatistik nok, så man skal i justitslæget eller hvad man nu har brugt den løsning på? Normalt så har vi altid Normalt har vi altid værelseskapacitet nok i Ganges Lusværk. Vi har værelser, vi kan tage i brug over på sydsiden af banen også. Så det ser vi ikke som noget problem. I forhold til, at der jo ved Atlantmaskinernes ankomst og afgang vil være rigtig mange mennesker i Ganges Lusværk, er der jo en forståelse mellem os og Epidemikommissionen om, at det problem må man selvfølgelig prøve at løse bedst muligt på stedet. Vi kan jo ikke have folk stående udenfor i 40 grader, fordi der ikke er plads inde i terminalerne. Vi har heller ikke lavet begrænsninger i restauranter og cafeterier, fordi man så bare vil flytte problemet ud i ventesalen. Som Grønlands største trafikknudepunkt, så er der nogle
undtagelser, kan vi sige, i forhold til, hvordan vi skal agere inde i Gange Slusevang. Det er jo stadigvæk vigtigt, at vi prøver alle sammen at huske på at passe godt på hinanden og tage hensyn bedst muligt til hinanden i den her sammenhæng. Men det kan være svært i sådan en situation i kafeteriet i Gange Slusevang. Absolut. Men det er en risiko, man simpelthen er nødt til at leve med. Ja. Hvorfor tester man ikke alle rejsende allerede i lufthavnen? For eksempel det her efterskoleelever, som har været på studietur i Spanien, hvor der har været stor smittefare. Som det første kan jeg kun påminde om, at det er Smittekommissionens anbefalinger, som vi følger i Naalakkersuisut. Og i og med, at vi følger dem, det kan jo ske ændringer fra den ene dag til den anden. Det bliver vi ved med at gentage. Men vi følger nøje anbefalingerne. Og i vores anbefalinger vi, at folk skal undgå forsamlinger og ikke give hånd og vaske hænder tit. Og har bedt om, at fra vores side, at det skal følges nøje, og når det drejer sig om skoleelever, det drejer sig om folkeskolen, og det drejer sig om forskellige størrelser på skolerne, og det er kommunerne, der styrer disse skoler, og forvaltningerne, der har ansvaret på driften af skolen. De har vi stor man skal have respekt for, at de skal lave retningslinjer inden for deres ansvarsområder. Og kommunerne har meldt ud, at de ikke har i sinde at lukke folkeskolerne endnu, men alligevel følger de nøje med i anbefalingerne. Og hvis så frem anbefalingerne bliver ændret, så vil vi selvfølgelig også følge dem. Og derfor, når det drejer sig om eleverne fra efterskolerne, når det ankommer hertil, så er der anbefalinger fra sundhedsvæsenet, som blev præciseret fra Henriks område i går. Det kan vi kun henstille til. Med hensyn til efterskoleeleverne, så har jeg allerede taget en beslutning. Så hvad med AFS-eleverne? Det AFS-eleverne er der kun 2, vi mangler at få kontakt med. Ifølge det, jeg har forstået det i hvert fald. Og handleplanen vedrører dem. Det bliver kontinuerligt arbejdet med på uddannelsesafdelingen under Simons område. Så det vil komme med nogle retningslinjer om et par dage. Det afventer vi lige nu i hvert fald, men vi følger nøje med. Og der er også flere under højskoleophold. Og der er andre departementer, der har ansvarsområde på det område. Der er også nogle elever, der har majoriakre-ophold. Dem, der følger med i disse ansvarsområder, følger nøje med, men jeg skal kun gentage, at vi fra Naalakkersuisut følger nøje med Smittekommissionens anbefalinger. Og hvordan folk det skal agere iblandt, når de er i offentlige rum. Det er det, vi følger indtil nu i hvert fald. Aberi Larslanger. Morgen. Hvor mange prøver er lige nu på vej til Danmark? Hvor mange prøver mangler der svar på i alt? Hvor mange personer er under, hvad kan man sige, mistanke eller i risikogruppe? Det er cirka 10 prøver, vi har ude i øjeblikket, men det er meget aktivt, det er meget dynamisk, lad os sige det sådan.
fordi vi prøver at få fat i alle, som er interesse af hensyn til vores overvågning. Så vi tager en række prøver i øjeblikket og vil blive ved med det. Det er kommet en indstilling om, at der skal være halvering af det, der er tilladt. For eksempel, hvad med restauranter og hoteller og andre forsamlingssteder. De anbefalinger, det drejer sig om det gældende inden for rigsfællesskabet, og derfor under præciseringen, det er de anbefalinger, når det drejer sig om det trafikafvikling, er lidt anderledes, når det drejer sig om Kangerlussuaq specielt. Og derfor er det en opfordring for alle, at man skal følge anbefalingerne. Og i og med, at vi ikke har fået konstateret coronavirus, som der blev meldt ud i går, og vi har ikke fået noget nyt om, at der skulle være nogen, der er smittet i dag, så vil vi selvfølgelig ændre det, vi følger i henhold til de anbefalinger, som Smittekommissionen har. Og hvis så frem smitten bliver bekræftet og bliver spredt ud, er vi så forberedt her i landet inden for sundhedsvæsenet. Det må ansvarshaveren jo svare på. Ja, jeg mener, at sundhedsvæsenet er så godt parat, som vi nu kan være. Der er mange usikre ting, som vi selvfølgelig ikke altid vil kunne forudse. Hvornår vil problemerne opstå? Hvordan vil udviklingen være i Danmark? Vil vi få problemer med at få sundhedspersonale op fra Danmark? Der er en lang række ukendte forhold. Desuden er der jo nogle særlige forhold, som gør sig gældende her i landet ved, at der er så mange byer, som ligger meget langt fra hinanden. Og lige nu, specielt efter, at der er mange elever, der er på vej hjem, ja, så er det vanskeligt at forudse, hvor problemet først vil opstå, og hvor stort det vil blive det pågældende sted. Og det er klart, at sundhedsvæsenet har forskellig kapacitet forskellige steder i landet. Og det prøver vi selvfølgelig at tage hensyn til i planlægningen, men vi må da klart være forberedt på, at det vil være en proces, hvor vi hele tiden vil skulle træffe nye beslutninger om, hvordan vi håndterer tingene bedst muligt. Lige tilbage til det her efterskoleelever. Vedrørende efterskole i Midtjylland, så vil jeg gerne finde ud af helt tydeligt, at når de ankommer hertil, efter at have været i andre lande og været på efterskole, uanset om det er blevet konstateret, om det er smittet eller ej, hvad med deres familie? For de lever jo med andre. Skal alle restriktionerne vedrørende, hvordan man skal være påpasselig, skal det ikke inddrages hele familier eller ej? Det er det, Henrik han besvarer på lige på at se, at Henrik han svarer jo lige før om hvordan og hvorledes. Jeg skal da gerne lige supplere. Det er jo sådan så, at der er ikke noget særligt omkring efterskoleeleverne. Der kommer jo som bekendt rigtig mange rejsende ind hver gang, at der kommer et fly. Der kommer 270, og efterskoleeleverne er kun en lille del af dem. Der er andre, der egentlig er en større risiko, og som vi er meget mere bekymrede ved end efterskoleeleverne. Det er mange af dem, der har været længere ude i verden og kommer tilbage til Grønland. Så alle, der kommer tilbage udefra, de skal jo være meget bevidst omkring de her ting. Så selvfølgelig har vi en opgave med at sikre, at også efterskoleeleverne bliver oplyst om, at hvis de bliver syge, efter de er kommet hjem, ja, så er det relevant at tage kontakt til sundhedsvæsenet.
med henblik på, at vi tager stilling til, om vi skal undersøge dem. Du spurgte også, om man kunne undersøge dem på forhånd ved ankomst. Der er det vigtigt at holde fast i, at det giver meget lidt udbytte at gå rundt og undersøge raske børn. Sandsynligheden for, at man finder noget, er meget lille. Og det vil sige, at vi vil bruge ressourcerne helt forkert, hvis vi undersøgte alle. Hvis det skulle give mening, så kunne man sige, så skulle vi undersøge alle, der kom ind i landet, hvilket vil være fuldstændig urealistisk at gøre. Så derfor er vi nødt til at have en strategi, hvor vi undersøger dem, som begynder at udvise symptomer. Velvidende, at der vil være nogen, der går under radaren, altså nogen, som vi ikke fanger, selvom de er på vej til at få sygdom. Henrik, er det definitivt umuligt at få vores eget testudstyr op, fordi det beror på nogle døgns forsinkelse, at det skal sendes til København? Nej, og der er ingen tvivl om, at det kommer, fordi vi afventer, at der kommer nogle færdige systemer, som kan bruges med det apparatur, vi allerede har her. Men lige nu er det ikke muligt at sætte den manuelle metode op, som man bruger de andre steder. Den måde, vi også prøver at kompensere for det her, det er, at vi i samarbejde med politiet nu er ved at få lavet en ordning, så vi sikrer, at prøver kommer hurtigst muligt afsted. I dag er det faktisk sådan, så det er lidt komplekst at få prøver afsted, og det prøver vi at optimere, sådan så at vi kan få alt ned hver gang, der er fly. Men det er selvfølgelig fuldstændig korrekt, at det er en barriere, at det skal med flyet til Danmark. Man skal dog være opmærksom på, at der hvor vi også tager prøver, for eksempel op nordpå i Ilulissat, der vil de jo altså under alle omstændigheder skulle til Nuuk. Så det vil sige, under alle omstændigheder, bortset fra dem vi tager her i Nuuk, så har vi et væsentligt transportproblem, som ikke nødvendigvis bliver så meget længere ved, at de skal gå til København. Hvornår regner du med? Hvornår regner du med, at vi selv kan foretage de tester? Vi afventer simpelthen de kommercielle firmaers udmeldinger, som vi er i direkte kontakt med, om hvornår de kan levere det. Og de har ikke på nuværende tidspunkt sat nogen dato på, men som alle vel godt kan regne ud, så er der meget, meget stor interesse, også andre steder i verden, for at kunne lave disse test. Det er ikke kun Grønland, der har en udfordring der. Det har alle. Et andet spørgsmål, der måske mere kører på Danielsen, eller manden fra Carsten fra Uddannelsesdepartementet. Hvis man ser de sociale medier og den debat, der kører, er der øjensynligt en hel del forældre, der er så bekymret over den her situation, at de trækker deres elever hjem fra skole eller daginstitution. Har I nogen kommentarer til det? Har I agttaget fået meldinger om, at det er en udvikling, at folk nu selv agerer? Her til denne spørgsmål, så vil jeg få Carsten til at svare først, så vil jeg tilføje hans besvarelse. Tak for spørgsmålet. Vi er godt klar over, at der er mange bekymrede derude, der også skriver på de her sociale medier og selv tager affære, men altså inden fra departementet, så bliver vi ved med at følge de anbefalinger, der kommer fra Epidemikommissionen. Og det vil vi gøre i dag, og det vil vi gøre i morgen også, så længe at situationen er, som den er. Men hvis der er en ny situation i morgen, jamen så vil vi følge de anbefalinger, der er der. Det vil sige, at man mener, at man informerer godt nok
de tiltag, der er taget på den hjemmeside, og at det ikke kan gøres bedre. Og i den henseende vil jeg også gerne høre, at der er planer på vej om at tilsætte professionelle kommunikationsfolk på at hjælpe Epidemikommissionen og myndighederne i den her særlige historiske situation på kommunikationsdelen. Her, når det drejer sig om eleverne, så er børnene, i hvert fald børnene, der blev der skrevet i Sammenstjert den 15. Hvordan man kan have dialog med et barn vedrørende corona. Man skal høre, hvad barnet har at sige, og snakke med barnet ud fra det, man har kendskab til. At dialoget med barnet om corona skal have udgangspunkt i det, man har allerede fået kendskab til. Og derudover blev der nævnt, at man skal være rolig og ikke paniske reaktioner. Det er i hvert fald ønskeligt, at alle de oplysninger, man allerede har, den kan man følge med i .gl, for det bliver kontinuerligt opdateret. Og det er heldigvis, at som jeg havde det indslag om, det vil vi gerne sige ja tak for. Og derudover Smittekommissionens arbejde indtil nu, som Carsten allerede har sagt, følger departementet inden for skoleområdet og tager vores vurderinger fra dag til dag, i og med at vi nøje følger kommissionens anbefalinger. Og der er også blandt folk her i lokalet, som er med fra politiet, og hvis og frem der er behov for det, så vil vi også gerne have ham til at sige noget, men derudover så kan vi kun nøje opfordre til, at man alle følger alle anbefalingerne og retningslinjerne, for de status, vi har i dag, går jo igen med alle de anbefalinger, og virkningerne af det er, at forældre med børn og har børn på efterskole, det er i hvert fald dem, der reagerer på og henvender sig til vores departement. Og vi har lagt mærke til, at det følger godt med i anbefalingerne fra Smittekommissionen. Jeg ved ikke, om politiet har noget at tilføje af det, der allerede er blevet sagt. Ja, Svend Forlager fra Grønlands Politi. Jamen, jeg tror, at der er jo ikke så meget andet at sige, end at bekræfte det, der har været indtil videre, at Epidemikommissionen har arbejdet og kommet med nogle anbefalinger ud for det billede, vi har set heroppe, og så kigget i forhold til hvordan det ser ud i Danmark også, og taget nogle af de tiltag med. Men vi står i en unik situation heroppe. Vi har ikke noget smitte heroppe nu, og vi har endda også den fordel, at byer og bygder er separeret, og derigennem har man nogle helt andre muligheder for at holde smitte inde, end man vil have andre steder i vel det meste af verden i virkeligheden. Jeg vil gerne svare på, om man har tænkt sig at styrke kommunikationsdelen, fordi, som du ret lige siger, Danielsen, den artikel om, hvordan man taler med sit barn i den her tid, det er jo et udmærket vejledning. Det kunne Epidemikommissionen have smidt på som en link på deres hjemmeside, hvilket det kan ske. Og sådan er der flere forskellige informationer, som borgerne måske efterlyser, som er et fast sted, og ikke bare glider ned af en hjemmesides. Er der planer om at forbedre kommunikationen over for borgerne?
Henrik, det Henrik vil gerne sige noget. Det der vedrører sundhedsområdet i hvert fald. Så værsgo Henrik, kom herop og svare. Vi arbejder kontinuerligt på at forbedre den kommunikation, vi har. Men det er ikke kun et spørgsmål om kommunikationsforhold. Det er også et spørgsmål om, at vi skal have kapacitet til rent faktisk at lave materiale, følge med i det hele og få det videreformidlet. Og der har vi da helt klart en stor opgave at skulle håndtere. Vi kører nu også den nye hotline, hvor folk jo ringer ind fra søndag morgen kl. 8. Og alle disse initiativer er med til at give viden ud, men er også helt klart, at det er en betydelig belastning for en lille administration. Så vi snakker hver eneste dag om, hvordan vi skal forbedre vores kommunikation. Det står meget højt på dagsordenen, og vi gør alt, hvad der er muligt i den sammenhæng. Er der planer på vej med hensyn til at ændre på myndighedernes organisering i forhold til det kriseberedskab, som nok vil være nødvendigt i den kommende tid? Ja, her anbefalingerne fra Smittekommissionen bliver fuldt nøje af os. Og det der er blevet planlægninger. Kommissionen startede deres planer for knap 2 måneder siden, og det, der skal have bevågenhed fra den ene dag til den anden, bliver også fuldt kontinuerligt fra vores side. Og hvis der skal ske ændringer af forskellige planlægninger, vil selvfølgelig blive gennemført. Indtil nu er der 100, at man ikke må forsamles over 100 personer. Og hvis og frem der sker smitte, så skal det halveres. Og kommissions holder møde hver dag. Og jeg kan se, at politiet det gerne vil supplere til min besvarelse. Set i forhold til Epidemikommissionen. Epidemikommissionen er sat i værken for at have tvangsforanstaltninger i forhold til at inddæmme sygdom, der kommer til landet. Og når vi kigger på, hvordan Epidemikommissionen har arbejdet fra starten af, så har den måske i virkeligheden arbejdet lidt bredere end det, der egentlig lå i selve det lovgivning, der ligger. I øjeblikket, der står vi og kigger meget på, om det er den rigtige måde at arbejde videre på, og det vil vi gerne lige bruge et par dage på med at kigge på, fordi hvis man kigger til Danmark, og jeg kigger ind i Rigspolitiet i Danmark, så kan jeg se, at der bliver lavet rigtig mange forskellige tiltag, som er rigtig fine, men i forhold til ting, som vi virkelig også skal kigge ind i heroppe. Så vi kommer til at have et arbejde i den nærmeste fremtid, som jeg ser det fra politiets side af, at vi er nødt til at blive lidt bredere på. Det er ting, som ligger ud over, hvad en epidemikommission skal beskæftige sig med. Her med, at man er ved at kigge på at stå stærkere fra myndighedsside i den situation, hvor smitten kommer, at den er håndterbar. Jeg tror, det er fuldstændig afgørende for alle myndigheder at stå så stærkt, som de overhovedet kan, altid, og at samarbejde. Ja, men selvfølgelig kigger man på organisering. Altså, det er jo afgørende for et samfund af den her størrelse, at man kan arbejde sammen på tværs og bruge hinandens kræfter bedst muligt. Altså det værste, der kan ske, det er i virkeligheden, at vi alle sammen laver nogle forskellige tiltag, som går i den samme retning, hvor vi kunne have puljet vores indsatser. Hvem styrer den organisationsændring, der er på vej? Ja, det kommer jeg ikke til at have nogen kommentar på. Altså politiet kigger på, hvordan vi bedst muligt kan ordne tingene i øjeblikket. Så. Det er måske også det, der skulle svare på det.
Møderne fra den ene der til den anden, det fortsætter kontinuerligt. Og derudover er der blevet etableret en inden for kommissionen, det der vedrører trafikafviklingen, som følger med i regeringen inden for landet, der udover de andre ansvarsområder, der er der nøje følger med i anbefalingerne fra smittekommissionen, og lige snart der sker nogle ændringer fra den ene der til den anden, så vil vi fortsætte med at indkalde til pressemøde, så længe det varer. Og indtil nu er der ikke sket nogle ændringer på anbefalingerne. Det kan være, at der sker nogle ændringer i morgen. Så regner jeg bestemt med, at der også vil være en pressemeddelelse, hvis og frem der ikke sker noget, blive indkaldt til pressemøde kl. 13 i morgen. I og med, at vi således kan få informationerne vedrørende denne smittevirus, at vi følger med, lad borgerne følge med, og jeg skal præcisere, at vi vil anbefale fra Naalakkersuisut, at borgerne så vidt muligt ikke skal gå i panik og være rolige og følge retningslinjerne om at undgå at spytte og vaske hænder og kramme og ikke være blandt forsamlinger. Jeg håber også, at uanset hvornår det bliver, hvis vi får smitten hertil, at så vil der blive fuldt de anbefalinger, der vil komme, for vi har alle sammen interesse i, at vi skal undgå så vidt muligt, at det sårbare bliver ramt, så er det ønskeligt, at vi alle følger alle retningslinjerne og anbefalingerne. Gengulslom død. Hvorfor vente til kl. 13 og holde pressemøde? Jeg venter lidt på tolken. Vi plejer at indkalde til presse kl. 13.00, og det vil ske det samme ske i morgen, at det også det vil vise, om det vil blive kl. 13. Det kan være, at det kan ske tidligere. For sidste uge foregik pressemeddelelsen til om morgenen, så det kan godt ske en ændring i morgen også. Vil det sige, at når I har oplysninger om de testresultaterne, så sender I en pressemeddelelse ud og venter ikke på en pressemøde? Presseindkaldelsen vil blive de første, der foretages i morgen selvfølgelig. Det vi ventede på sidste uge for de 3 resultater, og vi ventede ikke til kl. 13, og jeg vil kunne henstille til, at I kan følge med Naalakkersuisuts hjemmeside og udmeldinger derfra, og status fra den ene dag til den anden. Hvis der sker nogle ændringer, så NULG'en det bliver opdateret hele tiden, så jeg håber, at alle borgerne følger med i denne informationsmulighed.
KNR og Samitiak, I har også været med til at berolige borgerne, og det vil vi kun henvise til, at borgerne fortsat kan følge godt med Samitiak og KNR, og det er jo en god ting, de laver på vegne af jer. Og dem, der ikke kan komme ind i NOGL, det også kan følge med. Og derfor har I et stort ansvar, som I følger op hele tiden og gør godt gennem tv og radio, således at alle borgerne, især dem, der bor i øredistrikterne, også kan følge med. For de har også behov for at kunne følge med. Så derfor vil jeg gerne sige tak for den pressemeddelelse, der har vedrørt trafikafvikling og efterskoleeleverne. Slutter jeg af her, så vil det vise sig, hvornår pressemeddelelsen fra vores side vil blive holdt i morgen. Kan I have det godt alle sammen.